Mit navn er Preben Dadelbæk. Velkommen til Operation Z. I dag sætter vi fokus på ulovlig fildeling på nettet. Fildeling er ved at blive dagligdag for mange mennesker, og ikke mindst unge. 9 ud af 10 teenager har prøvet at downloade. Vi har sendt Holger Dikkeldauer ud for at interviewe en stor downloader fra Vejle. I det hus bag mig bor vores pirat slet ikke, så vi går videre. Vi går nu ind for at konfrontere den suspekte mand. Hallo? Ja, Dag, vi får Operation Z. Har du downloadet? Jeg går ud for helvede. Det var vist den forkerte. Huset bag ved mig er tilsyneladende ikke huset, hvor piraten bor. Så vi har kontaktet ham og fået en anonym interview på plads. Er den i kassen? Jeg giver en omgang. Jeg går ind i min trailer. Hvad mener du om fildeling? Jeg mener, det er i orden. Jeg kan ikke se noget problem i det. Jeg synes bare, det er helt i orden, at man gør det. Får du aldrig dårlig samvittighed? Jo, når jeg ser den, jeg gør det i hvert fald, når jeg ser den der film der, med den der You Wouldn't Steal a Car, og You Wouldn't Steal a Handbag, så tænker jeg bare, hvad fanden er det her gang? Det er jo, det var noget lort, ikke? Men så gør jeg det så lidt. Hvis du er kunstner, vil du så synes, det var i orden at downloade dine ting ulovligt og snyde dig for indtægter? Nej, det ved jeg nok ikke, men nu er jeg jo ikke kunstner, så jeg er jo bare ligeglad. Det er jo ikke mig, der mister penge på det. Hvorfor downloader du? Det er fordi jeg er nærig, og det er jo så nemt bare lige at gå ind på nettet lige og finde de ting, man skal bruge, og så har man dem lidt efter. Hvilket program bruger du til at downloade det med? Jamen, jeg bruger et program, der hedder uTorrent, og det fungerer bare rigtig godt. Vil du så fortsætte med at downloade det i fremtiden? Ja, det ved jeg vel. Det er jo, fordi det er så nemt og sådan noget, så er det lige til at gøre. Frygter du at få besøg af antipiratgruppen? Nej, ikke sådan rigtigt, men jeg har det sådan lidt, når det sådan er en mørk aften, og det så ringer på døren, så er jeg lidt bange for at åbne nogle gange. Man ved ikke rigtig, hvem det er, men det er sådan ikke, jeg frygter det ikke sådan rigtigt. Men har du så nogensinde fået besøg af antipiratgruppen? Nej, ikke endnu, men jeg håber godt nok heller ikke, de kommer, for det vil ikke være så godt. Når du downloader, hvad er det så du henter? Jamen film, sådan de nyeste film og sådan noget musik og programmer man skal bruge og sådan noget. Hvor tit og hvor meget downloader du? Jamen, jeg downloader sådan cirka hver dag. Det er sådan, og så downloader jeg måske, ja, jeg ved ikke, det der svarer til 1 gigabyte om ugen måske. Tror du det er muligt at finde en løsning, som både antipiratgruppen og piraterne bliver glade for? Nej, det er det nok ikke, for der vil jo altid være pirater, og der vil jo altid være ting, der gør noget ulovligt og sådan noget, så det tror jeg ikke, faktisk. Hvad synes du om internetcensur, og synes du det er i orden, at The Pirate Bay er blevet spærret? Nej, jeg synes ikke, det er i orden, at den er blevet spærret, men altså, det er så nemt lige at komme ud om den spærring der, så det rører mig faktisk ikke. Det tager 2 sekunder lige at ændre noget, så man kan komme ind igen.